nummer. Bilen der er tydeligt, og hvis I bevæger lidt for meget væk, eller fortæller langt væk, så må I bare lige råbe. Så skal jeg nok lige rykke rundt op. Men god aften, og tillykke. Så er vi jo ved vej ende, og jeg er sikker på, at alle sammen har været ude for mange dage allerede, og det har både natter, dag, drikke, danse, fejre, hygge, bedste farver. Og jeg er sikker på, at jeg snakker for vores allesammens vegne, når jeg siger, at det ikke stopper her. Festen kører stadig i hvert fald lidt ind. Det har været 3 hårde år, men også 3 fantastiske år. Og vi kan være utroligt stolte af os selv. Stolte af vores præstation. Det er virkelig flot. På 3 år er sket utrolig meget. Det er 3 år, som en og samme tid har taget en enighed, men samtidig også blot et øjeblik. Jeg kan tydeligt huske, at jeg første gang gik i Højmos, og jeg skulle møde jer alle sammen nu. De fleste kendte mig på det tidspunkt, og så det heller ikke i klassen. Men den nervøsitet og den anstændighed, der fyldte rummet, den var helt speciel. Og når jeg tænker tilbage på den tid, så kan jeg ikke være med at få et lille smil på læben over alle de gode oplevelser, som vi alle sammen hver især har haft i løbet af de 3 år, i løbet af vores tid sammen på gymnasiet. Og netop oplevelser er en rigtig vigtig ting, synes jeg. Det er at tage minder med sig videre, fra gymnasiet. I løbet af bare tænke på 10, 15, måske 20 år, når vi skal sidde sammen med vores familie og venner, nye og gamle, og fortælle om de gode minder, vi havde fra gymnasiet. Vi kan sikkert alle sammen kigge rundt og finde nogen, og sige, ja, hun har gjort det, og hun har gjort det, og så videre, så videre, så videre. Og det er også vigtigt at tage op, fordi det er jo også en epoke i vores liv, der er slut. Og det betyder også, at dagen ikke kommer tilbage, og at der måske også er, at man ikke kommer til at se folk lige så meget, som man har gjort. Men der synes jeg, det er vigtigt at sige til sig selv, at det er naturligt. Det er også livet, og nu kommer vi alle sammen til ud på en ny rejse, og vi skal altid ud nogle forskellige steder. Og nogle vil falde fra, og nogle vil komme til. Men uanset hvad, så er de minder, vi har haft sammen de sidste 3 år, de vil altid være, de vil også være om 5, 10 eller 15, 20 år. Så de vil altid være inden for selv, det vil alle ens venner skulle være der. For gymnasietiden, det har nemlig været meget mere end bare lange dage og mange lektier og hårdt skolearbejde. Det har nemlig været en unik tid, hvor unikke venskaber er opstået. Men også en tid, hvor vi alle sammen er blevet stillet over for nogle forskellige problemstillinger. Vi alle sammen er blevet sat på prøve. Det enten det har omhandlet kærlighed, det har omhandlet forskellige ambitioner i livet, eller forskellige holdninger til det samfund, vi lever i. Uanset hvad, så har disse prøvelser givet os nogle redskaber, nogle værktøjer, som vi kan tage med videre på vores rejse. Den nye epoke, vores liv er åbnet sig nu. Og det er en rigtig, rigtig stor force for os alle sammen. Det er også for første gang nogensinde, at vi nu skal, egentlig stå mere på egen ben, end vi har gjort tid til. Vores liv bliver ikke mere nu styret af bekendtgørelser og så videre, som fortæller, hvad vi skal og ikke skal. Og jeg ved, at jeg er ikke eneste plan, jeg synes, det er dejligt fri, at vi nu vores tilværelse bliver en lille smule mere fri. Men det er samtidig også op til os selv nu at forme vores tilværelse 100%. Det bliver også en spændende oplevelse, vi nu skal se at gå i gang med. For mange af de valg, vi har truffet indtil nu, det har også været mere eller mindre sikre valg. Vi har haft det på mange måder et lille sikkerhedsnet over os indtil nu i vores liv. På mange måder. Og jeg vil sige, at vores vej sådan set har været en smule banet for os. Men det hører også set op nu. Fuldstændig. Og derfor er det vigtigere end nogensinde før, at vi er klar over, og vi er bevidste om, at de valg, vi træffer på nu af, de er rigtig vigtige, og de har konsekvenser. Og det er jeg sikker på, at vi alle sammen også kan klare rigtig fint. For alle sider, så prøver folk at påvirke os.
på både godt og ondt. Jeg synes faktisk, det på mange måder er rigtig, rigtig positivt, når folk prøver at påvirke en stress, for det viser jo bare, at det gerne mange gange i hvert fald kun vil det rigtig godt for en. Men det er også enormt vigtigt, at man også kigger ind i sig selv, og man vælger at gå sin egne veje og træffer sin egne valg. Simpelthen, og lytter til sit hjerte og følger sin egne drømme. Hvad enten det betyder, at man skal være skibum til Canada, eller backpacker ned på Sverige, eller måske videre med bøger eller lektier, eller noget helt andet. Det er bare vigtigt, at man lytter til sig selv. For mulighederne, de er rigtig, rigtig mange, og vi er utroligt privilegerede. Vi skal bare huske, at det er vores liv, og det er os, som skal have mening, lykke og værdi i det. Så kære alle sammen, i løbet af de sidste 3 år er mange tanker tænkt, mange følelser er født, og jeg tror alle sammen vi kan blive enige om, at livet er dejligt. Så skal vi ikke alle sammen lige få en godt plads til at suge, og så bare gå ud og leve det fuldt ud, som